Sten, det er ved at være 7 uger siden, du blev opereret i hoften. Nu står du klar til et comeback. Er det bare så enkelt at komme så hurtigt tilbage, som er tilfældet med dig? Det ved jeg ikke, men jeg har trænet på, og jeg føler ligesom, at jeg er ikke ondt, når jeg ser, og ikke, specielt ikke i hoften, så nu prøver jeg. Hvordan har de her 7 uger været, hvor du ikke sådan rigtig har kunne deltage i den daglige træning, og ikke mindst også løbende? Nej, men jeg har jo været med de sidste 3 uger i træningen, så det har gået fint. Hvad er sådan forventningerne til at komme i gang igen efter endnu en pause, som du har haft en del af i din karriere? Jamen, det er jo netop at komme i gang igen, inden man glemmer helt, hvordan det er. Er det noget, du har glædet dig til? Jeg vil ikke sige glæde mig til, men selvfølgelig kan jeg lide det og elsker det, og ellers har jeg ikke gjort det. Og du har ofte sagt til os, at det her med træning er måske det, som betyder mest for dig på nuværende tidspunkt, end at bare skulle køre løb hele tiden? Ja, altså, der er mange, der ikke tror på mig. Jeg kan sagtens undvære at køre løb, men jeg vil jo også selv køre hestene lidt i løb og få de der tilbagemeldinger fra dem og tolke dem. Så det er lidt lettere for mig i hvert fald, når jeg selv kører dem, men selvfølgelig skal jeg også til at vende mig til at bare kigge på. Er der en stor forskel på, når du selv sidder i solkien, eller når du står på siden eller på tv og ser dine heste? Ja, for mig er det. Jeg er ikke så skarpt til at se dem fra siden endnu, som jeg er til at se problemerne, når jeg ser bagved dem. Nu har du en håndfuld heste, du skal ud med søndag eftermiddag på hjemmebanen i Charlottenlund. Et par af dem er fra Gordon Dahl, men ellers nogle stykker fra egen stald. Er det sådan et passende antal, du skulle køre 5 gange nu efter så lang pause? Ja, jeg har jo kun planlagt de 3 der, 4 af mine egen måske, men så har jeg Gordon en par, der passer rigtig godt ind i løben, og han sagde, hvis jeg synes, jeg var klar til, så sagde jeg, ja, men om jeg kører 3 eller jeg kører 5, det er vel ikke en stor afgørelse. De 3 fra egen stald, hvis vi tager dem, Sten, eller 4 har du, Decadent K og Aqua, det vi mødes i samme løb, er det Decadent K, som din køretur, der dermed også er den bedste chance? Ja, nu har han jo haft lidt pause, og hvis det skulle blive frostbanen for hård banen, så mistrives han gevaldigt. Men i en normal bane, så vil jeg nok sige, at han er bedste chance. Hvis vi så springer til en hest som Cool Vacation, den så du senest, gik jo faktisk i topløb. Ja, han gik helt okay, og så alligevel, jeg forventer mig lidt mere af den hest, men han har trænet på efter, og alt virker normalt, så jeg tror på, at han er mellem de første. Fik lige en snak med Christian, der måske sådan efter løbet fortalte, at han var måske lidt for sikker på at skulle vinde løbet på den måde, han kørte med den sidst. Kunne det måske godt se ud for siden, og jeg synes også, at han holdt farten godt, og han tog faktisk lidt på den der, den aller sidste del ind mod mål, og på mig virker han ikke træt at se udefra i hvert fald. Så han ligner vel en hest, der skal give dig en topløsning, måske en sejr? Det håber jeg. Så har du en Boots Simoni, som jo var hoppedarbedeltager i fjor. Nu kommer han ud i sådan et kom-sige-løb, kan man sige, men står vel meget godt? Ja, både og, fordi nu er hun anden række fra spidset. Det svarer jo lidt til at have 20 meters tillæg, så det er ikke noget, hun bare lige siger, hun går ud og vinder, men jeg håber da på, at hun gør en jævn og god præstation og kan være mellem de 3-4 først. Har hun præsteret, som du gerne ville have det her den sidste stykke tid? Nej, vi har ikke fået den styrke i den her hest, som jeg gerne vil, men vi arbejder på det, og forhåbentlig løser det sig.